De kom ud. Eller hvorfor bliver den der shield generate? No way, der landede deroppe, bro. Hvad fuck er det her? Fuck, hvad? Du har den. Gurra. No way, der kun et skud i. Jo. Og jeg vil så få noget to. To for ens pris er sygt, nej. Du har sådan en hjerneskade, jeg tænker. Og på misser! Nah. Nigga. Hold kæft, den flyver nu, mand. Jeg skal bare... Jeg tager lidt billeder af. Jeg tror 100% på, at den der engle, den kom ned og kiggede på Jesus, da han lå i krybben, så gav han ham en hvid monster. Så er det bare indenfor. Slide op, bro. Kom down, Jeff Bezos. Og så med din slide. Så prøver at finde ud af, hvad fanden skal jeg? Oh, fuck. Prøv at samle den op og kigge på den. Later, Oliver! What the fuck? What the fuck? Er der en, der lige kan ødelægge shield? Ja, så langt. Kom der, når jeg lige vil noget. Skal du ikke have lidt up the top? Fuck, det kommer an på, hvad du husker. Jeg kastede den sådan lidt ligesom på en overseer. Så fast. Der er sgu da en anden, der har en 500 i hovedet. Jeg er bare fucking skynder, vi er fucking. Det er en view, bro. Fuck, man. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg overlevede før. Ja, Sam. Jeg er ingen furry, der væk. Jeg ved ikke, om der kalder den, bro. Fucking dickhead. Au, at knor. Rolig, Mikkel, jeg redder dig. Holy shit. Jeg er ikke bange for at rykke mig. Mikkel, hvad laver du? Den vil jeg have over til den her. Er Max sin bedre inde nu? I got you, Elias. Det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle skyde der. Det var ikke så godt. Det var også instinct til undskyld, Elias. Kom godt. Wait, der kommer også en stor til you guys. Nej! Hvor skyder man af, Elias? Hvor stod stille, Elias? Ej. Nå. Oh shit. Jeg kan til at gøre det igen. G, Det for går jeg har op først nok. lige joined. Hej nu. Hvad var det, jeg blev sprunget af? Ja, det var high blood, bro. Nå, Bro, min character kan ikke dive længere. Jeg er inde i mappet, bro. Jeg er inde i den! jeg lander på den. Jeg lander på den. Så er det der. No way, du har Gør det bare. No way, du har en fucking bil. Fast recon på no way, du har en bil. Og det skal sgu da ikke straight. Nå, godt. Der er lige landet en 500 kilo bombe på mig. Jeg tror, jeg går her igen. Nej! Hvad er den pack, hvis jeg er der? Jeg kan godt tage min perk på, der gør sådan, at vi kan løbe normalt i vand. Nej, du skal ikke skubbe mig! Hvad sker der? Altså, hvis I... Nej, skub! Ui! Ja, det er så stop, mand. Altså, du drikker mig næsten hver gang, mand. Get out! Gå ind i dig, jo. Så.
der stod I var i live. Men, altså, hvad skal der forbyde, bro? Er det det, der brænder? Jo, ikke med den der granat, du står og kuder. Hør vi. Det er lige så det er sjovt, nu. Hvor der kan være med, bro. Ja, hvor sødt. Fuck, det var godt for min del. Så jeg resupply dig, Jacob. Prøv lige at hoppe ud. Yeah, please. Ja, han er ikke resupply dig. Hvordan døde Nora lige? Jeg tror, du faldt ned igennem nappet, når jeg skulle sige her. Okay, Dead by impact. Jamen, du hopper ud af mækken, og så lander du bare døde. Hvad er det der? Hvad er det der? Jeg er inde i den. Jeg er inde i den. Jeg sidder stok inde i den. Ligger jeg stok inde i den? Hvad er det der? Jeg er stok inde i den. Oh my god! Yes. Jeg synger lidt med. Jeg lægger fucking... Eller nej, jeg lægger ikke vel det frames med. Hvad du? Fuck, den fløj, Jacob. Ja. Jeg spiller dårligt. Fuck. What the fuck sker der, mand? Der er mange, der squirter, Jacob. prøv det der, der er... Du skal ud over. Det er ikke med dig, mand. Nej, jeg skal op. Hvorfor fuck kan de ikke bare fucking gøre den her? Ikke? Det er ikke engang særlig svært. Det er at trykke på 3 knap. Der er det sådan en kilos bomb. Oh my god. Oh, står den der. Det er fucking dårligt placeret. Jeg troede, det var. Der er ikke flere bullets i min bunker. What the fuck? Er det Oliver, der står og kigger? Han mangler benene. Hvor er han henne? Mig er lige her. Crazy går for lav. Dræber. Jamen, vi bliver sgu da bumpet. Fucking sværger. Shut the fuck up, bitch! Men fandt du nogen, sagde du? Ej, hvor prank! Jeg ved det. Det skulle da løbe til det her. Ja. Det er sådan, man lige. Men ej, hvor det... Ej, fucking lort, hvor kan I se, hvor jeg er henne? Shit happens, Oliver. De står bare og kigger på mig. Nej, det var fjollet. Jeg tror, man skal have med defense strategy, tror jeg. Jo. I got it, guys. God. Oh my god. Det, I skal længere væk, tror jeg. Okay. Hasta la próxima.